Velkommen tilbage til Settlers of Catan på dansk. Dagens afsnit kan du godt glæde dig til. Det er helt sikkert det mest mærkværdige spil Catan, jeg nogensinde har spillet. Det var både et besynderligt spil, det var sjovt, det var frustrerende, det var interessant, og der skete nogle ting i det, som jeg ikke havde troet kunne ske. Som titlen på videoen antyder, så er det en situation, hvor at man sådan set kan tabe med 10 point. Det er jo i sig selv ret vildt. Det er i hvert fald ikke noget, jeg var klar over. Men hvis du vil have hele forklaringen på, hvad der foregik, hvis du også sidder og undrer dig, når spillet det slutter, så bliv hængende i videoen. Fordi at selv da jeg ligesom troede, jeg havde afsluttet min optagelse, så undersøgte jeg lidt nærmere, hvad det præcis var, der var sket. Og så vender jeg tilbage med en forklaring til allersidst i videoen. Så bliv hængende i forhold til den. Og man kan sige, at det hele starter jo med det her noget besynderlige bræt, hvor vi har en ørken i anden ring. Og så kan vi se, at vi har enorme mængder træ, og næsten ikke noget ler eller mursten, som vi også kalder det. Vi taler jo tit om, at de her to ressourcer, de skal bruges til de samme ting. De skal bruges til veje og huse, så man skal altid bruge lige mængder af dem. Og så bliver det jo noget skævt, når det er sådan, at der er enorm mængder træ, og næsten ikke noget mursten. Og udover at der ikke er noget mursten, så næsten alt det, der er, det er den her, der ligger oppe i ørkenen, omgivet af en træer og en tor. Og endda uden en havn på de her felter. Så der er jo praktisk taget ikke noget mursten. Og så kan man jo være fristet af at tænke, så kan det jo være, at der er nogle stærke spillere, der kan gå den her uld, korn, malmvej. Men hvis vi ser på de ressourcer, så det malm, der er, det ligger jo sådan lidt herovre, klumpet op af hinanden helt over i siden. Så det kan jo også nemt blive blokeret af et par enkelte spillere. Og det korn, der er, det er jo primært den her 6'er. Det ligger sådan set også klumpet sammen. Så det er ikke noget nemt bræt at få en masse fleksibilitet på. Så det er nok også et bræt, hvor man lidt kan holde øje med, hvor der ligger nogle havne henne. Og så synes jeg bare, du skal følge spillet, fordi at det er et eksempel på, at der kan ske nogle mærkelige ting, og det er også et eksempel på, at man skal aldrig nogensinde give op, uanset hvor skidt det ser ud. Deltagerne i det her mærkværdige spil, det er dem, du ser her. Jeg er tredje spiller, nok en gang. Det synes jeg har været meget på det seneste. Og stadigvæk er det min stats fra sæson 16, fordi jeg har stadigvæk ikke nået at spille de 10 spil. Jeg uploader jo samtlige mine spil, så du skal nok se, når jeg kommer igennem de 10 spil, og jeg får en ranking. Desværre har jeg jo kun én sejr i øjeblikket, men vi skal forsøge at se, om vi kan gøre det til 2 i den her sæson. Vi kan se, at spiller 1 og spiller 4, Visco fra Kroatien og Bobsicle fra USA, fra New York, USA, de ligger jo begge to ret godt til i lige omkring nummer 300 i verden, og har rating på over 1700, og har spillet imponerende antal spil, og særligt Visco rødspiller har jo en rigtig god win rate. Og så har vi en Go Lit-spiller. Det er længe siden, jeg har spillet mod en Go Lit-spiller i orange. Nightboy K fra Brasilien, en paulista fra Sao Paulo. Men lad os komme i gang med spillet. Så er vi fremme ved spillet. Tredje valg for tredje gang i træk. Ja, Malm-situationen herovre. Mursten-situationen. Så går den der. Masser af uld og uldhavn. Herovre. Herfra. Og så op til uldhavnen. Det kan godt blive tredje valg, kan det ikke det? Kornhavnen heroppe. Hvordan kommer der en vejspiller? Der er jo enormt meget træ. Træhavnen. Den er hernede. Er der nogen, der går med det hernede? Sten her. Over til Stenhavnen. Mystisk bræt. Jeg tror måske bare, jeg venter og ser, hvad de første to tager. Når der ikke er noget mursten, så det her træ er jo ikke så meget værd. Men mindre man har træhavnen. En af dem hernede kunne jo være god. Korn. Har han så set sig korn? Okay. Den her. Og så træhavnen. Vi skal jo have noget korn også, ikke? Hvis vi skal have noget korn, så er det nu. Så er det herovre. Det er jo bare heller ikke særlig godt. 10 pips. 10 pips. 11 pips. Hold nu op. Og så spiller den her så. Jamen så få den her. Katten er ude nede.
Lad os bedre tage den her, så gå herned, og så tage træhavnen. Og bare vildt, og have så meget træ, når det ikke er noget, når det ikke er noget mursten at få. Den her. 11 pips. Så gå herop. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg er ikke sikker på, at det er det rigtige, men jeg sidder og har lyst til at tage den her. Jeg har 10 sekunder til at vælge. Nu tager jeg den altså bare. Den her kunne måske også have været god. Hvis man så gik heroppe af, kunne jeg så... Det kommer så selvfølgelig an på tredje spiller. Hvis han tager den her, så er vi jo toast. Hvis han tager en af de andre her, så kunne man jo få den anden. Og så få noget korn til. Det er det her uden korn. Hvis han tager den her, sådan noget korn, så kan vi måske tage den her. Og gå herop. Og så simpelthen spille træhavn og uldhavn. Eller vil det være for et mærkeligt setup? Noget af et svært board at vælge placeringer på, synes jeg. Talte jeg om den her. Det er produktion. Vi er selvfølgelig gået efter at få noget korn. Men det er jeg bare ikke sikker på, at det... Så den her så start med et malm. Et malm. Eller alt det uld, vi kommer til at få på den her. Hen over et helt spil. Og han lukkede den her af. Så det her med kornhavnen, det var måske meget godt, vi ikke gjorde det. Hvad med de næste spillere? Orange. Han skal jo have noget korn. Og rød. Han skal have noget uld. Uldhavn, træhavn. Lad os se, hvordan det går. Jeg aner ikke, om det kan fungere, det her. Kan det jo nok næppe. Der har vi vores korn, malm, uld spiller. Så rød. Så vil jeg have noget uld. Det er den her. Eller tager han den her? 6-3, 6-3, det duer nok ikke. Der er heller ikke noget træ. Det bliver den her for at få noget ekstra sten. Så kommer han jo til at mangle havn. Det står jo skidt til det med havnene. Interessant spil, hva'? Jeg tror lige så godt, vi kan 4 til 1 det her. Jeg tror ikke engang, vi behøver at begynde at spørge. Og vi skal have træhavnen. Men vi skal både skaffe noget mursten og noget korn. Jeg har noget uld, hvis det er mig, du kigger efter. Jeg kan også blive en lille smule svær at blokere, når jeg ligger herovre i siden. Det er kun en træer, jeg deler med nogen, og det er jo altid voldsomt i starten at begynde at soloblokke nogen. Den her, det er også fordi, at jeg tænker lidt, at der er mest konkurrence om det her område hernede. Ja, der er orange der på banen. Men vi kommer nok til at skulle 4 til 1 lidt. Og nogle ting. Lad os bare en turn. En by, det kunne også være vildt. 8 kort. Den her træ her, den er rullet nogle gange. Han har fået noget uld og meget rød, og han har også fået noget sten på den. Hvis han kunne have haft den her fri, så kunne han have fået nogle udviklingskort. Det er måske ikke en dum idé, det som Orange har gjort. Gå efter at få det her all-wheat sheep. Fordi at det bliver nok svært at komme en vild vejspil, som rød kan jo selvfølgelig komme herover. Vi skal vel have vores holde vores sten. Ouch.
havde selvfølgelig også lidt svært ved at røve nogen. Det må jo næsten være orange. Toren. Han skulle måske have været på den alligevel. Så på de 8 kort igen med den her hånd, der ikke kan handle. Jeg har også godt taget et udviklingskort, men det vælger jeg ikke at gøre. Brutalt. Det er jo sådan noget, man taber et spil på. Tolleren der er sort. 2 læger. Skal jeg bare bakke ud og spille med det samme? Eller skal jeg lave det vildeste comeback nogensinde? Held og lykke med den handel rød. Det er jo sindssygt hånd. Der. Så lader den altså rulle. Nu vil vi smide nogle kort. Ja, vi smider nogle kort. Det er jo helt håbløst, det her. Det er også besynderligt, at han ikke vælger at røve orange. Jeg er ikke typen, der gider at sidde og skændes i en chat. Jeg synes bare, at det er provokerende, at han første division, der er noget, der går ham imod, så begynder han at bokse sig. Det synes jeg, det virker ekstremt mærkeligt.
Vi er nødt til at få den her. Vi skal have nogen som helst chance for noget som helst. Han havde godtaget den. Jeg vil måske godt have foretrukket og skulle have et kort mere på rød for den handel, men når det var en anden, der havde godkendt den, så var det måske også en god handel for mig. 6 kort. Tag et udviklingskort, fordi vi har dem her, vi kan lave om til et kort. Ridderne vi har brug for, fordi vi kommer ikke til at ridde magten, og vi kommer ikke til at blive røvet særlig meget. Alt andet end ridder. 8'eren. Vi har brug for en 6-7-8'er i træk. Hvis det kunne i sidste spil, jeg spillede, eller forrige spil, kunne rulles 3 12'er i træk, så kan der vel også blive rullet nogle af dem her. Okay. Det virker mærkeligt. Så hold hånden. Eller han en mere ned. Det kan vel umuligt være os, der bliver røvet. Det er nogle 7'er, please. Oh my god. Jeg vil gerne have haft en by, men det kan jeg ikke med de her kort. Så kan jeg det. Vi tager den her op. Tager den her. Så skal vi rulle os ind i en by nu. Sten. Jeg giver dig sten for den. Så det er et meget godt rul for vores røde ven. Visco.
Den her, den kan jo selvfølgelig give os rigtig meget. Skal vi så rydde hånden her? Og simpelthen håbe på, at vi kan trække noget, der ikke er en ridder. Ej, jeg tror altså, vi får mere brug for... for kortene til nogle andre ting. Tag en vej. Åbne et sættel her. Den her. Vi skal måske også have længste vej, hvis vi skal gøre os håb om noget. Måske tage en vej heroppe af. Og forlænge heroppe af. Syver. Sådan. Sidder de og frygter mig? Det virker dem ikke besynderligt. Mange kort de sidder med, dem her. Monopoly. Smukt. Det skal bruges fuldstændig rigtigt. Der er godt nok meget for derude. Det er der så ikke nu. Meget af det der. Det er 14 til 19. Det siger jeg nu. Det vil sige, der er 14. Eller i bunken var der 14. Nu er der 10 i bunken, så er det vel. Ja. Der er en del for derude, er der ikke det? Eller kommer det en 5'er nu? Det er ikke det rigtige tidspunkt, vel? Skal have et psykopat Monopoly her. Han kan være ved at vinde i øvrigt, jo. Orange. Den har 2 victory points. Så mangler han jo bare en vej. Det er da dumt. Ja. Okay. Jeg ved ikke, men vejen bliver jo næsten nødt til snart at tage. Lad stenene, nu skal vi ikke det. Han kan for let tage vejen. Jeg skal jo have en vej. Jeg skal have 2 veje, skal jeg ikke det? Det er jeg nødt til. Ellers kan han tage den med en enkelt. Lidt irriterende. Så hold de her 6 kort. Og 2'eren. Men et af de mystiske spil nogensinde, det her. Det er jo grusom hånd, det her. Jeg kan ikke holde de her 7 kort. Det var ikke lige det, vi havde brug for heller.
Så har vi en settle. Er der et bedre sted at lave et settle? Gør sådan her. Kan jeg tage den her ind? Det kunne måske være meget god. Jeg kan bare tage den her. Road-billederen. Det er et meget godt felt, det der, er det ikke det? Eller er det bedre at få? Det er bedre at få den her op, er det ikke det? Eller er det det? Hvad er bedst? 6 pips med den der. Den kan give 4. 6, den giver også 6. Sådan noget korn. Så den her. Men orange er jo på 9, er han ikke det? Oj. Den har simpelthen mere vej, eller hvad? Nå. Så en 7'er nu til rød. Okay. Oh my god. Hvordan kan det ikke ske? Er det ikke en kæmpe, kæmpe fejl? Skal vi have vejen nu? Er det et godt game der? Åh! Jeg ved ikke. Jeg kan ikke gøre noget. Det er lidt handlet, fordi de jo, hvis de slår en 7'er, så skal de jo røve orange. Ja, det skulle have været en 7'er. Ja, meget sejt. Stærkt gået. Det var en risiko.
Jeg har lyst til at sige, hvis han nu bare havde røvet orange noget mere, men det gider jeg ikke. Men vildt interessant spil. Jeg håber, du nød det. Jeg synes, det var stressende, morsomt, interessant spil. Jeg håber, der er mere af det. Jeg kan godt lige hurtigt lige trykke de her igennem. Jeg ved, jeg har alle mine seere, de står 10 point på den begge. Der står ikke 10 point på den begge. Hvorfor gør det? What? Ja, Rød, han var jo kingmaker. Han tog den her op. Skal man det være ens egen tur for at vinde? Det må det jo næsten være. Kan man ikke vinde på andres ture? Det er da det mest sindssyge, jeg nogensinde har set. Ja, fordi at i det øjeblik, hvor han tog den her, så gav han længste vej til sort. Og så gav han jo sort 10 point. Jeg ved ikke, er der nogle regler, der siger, at man kun kan vinde på sin egen tur? Jeg har aldrig set det før. Det er helt vildt. Ja, vi havde en vild produktion, men det var jo også noget, der var afhængig af nogle handler. Ja. Jeg synes, vi kæmpede en brav kamp, på trods af et sløjt setup. Tak fordi du så med. Så med igen næste gang. Jeg er lige tilbage. Jeg har lige læst op på reglerne. Åbenbart, så kan man kun erklære en sejr på sin egen tur. Så det er derfor. Det efterlader jo lidt med et sindssygt scenarie. Det vil sige, sort skulle bare vente på, at det bliver hans tur. Så vandt han. Og et eller andet sted, så det her træk for rød, det er jo et eller andet sted en kingmaking, hvor der han vælger at give sort sejren, hvilket jo er noget sindssygt. Men det kan jo selvfølgelig være, at han ikke er klar over konsekvensen. Eller han er ude på at tvinge mig i at bygge nogle ekstra veje. Jeg ved ikke lige, hvordan jeg kunne få den tilbage. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nej, så skulle jeg skulle bygge en helvedes masse veje, når det er, at jeg ikke kunne bruge det her op, jo. Så skulle jeg have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Så skulle jeg bygge sådan et eller andet den her vej. Men det havde så krævet 1, 2, 3, 4 veje. 4 veje for at tage den tilbage. Så skulle jeg lige have haft et par toer. Sindssygt spil. Nu er jeg absolut væk. På gensyn.